Speed squaren, som I ser på videoen her, er et af de stykker værktøj, jeg bruger allermest ude på værkstedet. Den er ikke så kendt i Danmark, men man bruger den rigtig meget i USA blandt andet. Hvis man, ligesom jeg, ikke har et kæmpestort værksted, så er det temmelig arbejde at finde geringssaven frem bare for at skære et lille snit på 90 eller 45 grader. Med håndrundesaven der er det nemt lige at lægge sin speed square på, holde den godt fast indtil eksempelvis en regel, og så lave sit snit. Den fungerer som en ganske almindelig vinkel, hvor man selvfølgelig kan sætte en ret vinkel på. Meget nemt at lave 45 grader også. Så her der har man 90 eller 45 grader. Skal man lave andre vinkler end 90 eller 45 grader, så kan speed squaren simpelthen også det. Den går fra 0 til 90 grader. Man har det her nulpunkt, som man sætter ned på den linje, man vil måle ud fra, og så tipper man den simpelthen speed squaren, indtil man finder den grad, man vil have. I det her tilfælde er det 30 grader. Jeg har bygget en del med regler, og der er den helt perfekt, fordi den har de her små markeringer, blandt andet til en regels bredde eller tykkelse. En anden ting er, at man kan måle ud og bruge den som 90 graders, så man kan se, at man har sine regler i 90 grader. Et lille tip mere med speed squaren, det er, at man kan bruge den til at slå en linje med. Vi kender alle sammen tricket her med en tomstok og en blyant. Men er brættet ikke helt høvlet, så får man gevaldige splinter i fingrene. Der kan man bruge de her små markeringer igen i speed squaren og slå streger med den. Og den fås både i plastik og aluminium og kan købes i masser af netbutikker, men jeg har desværre ikke set den i nogle af de danske butikker endnu.